De næste øvelser, du skal i gang med, er det, der kaldes standing, at stå stille. Nogle gange beskriver man det som at stå stille som et træ. Og man kan godt komme ind under kategorien statiske øvelser. Det vil sige, statiske øvelser, det er noget, hvor vi ikke bevæger os. Men når det er sagt, så foregår der masser af bevægelse inde i kroppen. Så når du skal til at stå i positionerne, så er det vigtigt, at du ikke fastholder dig selv. Det er ikke sådan en statue, hvor der overhovedet ikke er bevægelighed indeni. Her har du blod, lymfe, og hvis vi snakker energitermer, energien cirkulerer der rundt i kroppen. Standing er en lille smule specielt derhen, at du træner og slapper af på en gang. Normalt, når vi laver alt muligt anden slags træning, lad os sige, du løber en tur, eller du går i fitnesscenteret, så træner du først og slapper af bagefter. Men her træner og slapper du af samtidig. Vi går også der, at vi går ind i standingen og arbejder meget med vores holdningsmuskler, og altså alle de muskler, der har med stabilisering at gøre, hvor normalt, hvis man for eksempel går i fitnesscenteret og træner fitnessmaskiner eller med frie vægte, så er det i højere grad effektormusklerne, der arbejdes med. Standing skal bygges langsomt op. For det at stå kan være en kæmpe udfordring for de fleste. Blot det at komme ud og stå på egne ben og få balanceret kroppen ind, kan være en udfordring, og så er der hele det sindsmæssige omkring det også. Jeg har valgt at bruge en af mine træningskammerater til at instruere lidt i et par basis-standingene, og så laver vi en lille serie sammen bagefter, som vi kan gradvist bygge op til at stå i. Så hvis du kommer ud i den første position, som kaldes Wuji, altså noget, der udspringer fra intetheden, stilheden, ud i skulder- og hoftebredde, tæerne peger lige frem. Det er rigtig, rigtig vigtigt, at tæerne peger frem i den udstrækning, det kan lade sig gøre. Det er klart, hvis man er vant til at gå sådan her, så kan man ikke bare lige gøre sådan, så vil det føles som om, at man går på den her måde. Men hvis fødderne er meget ude, vil der ofte være en tendens til, at man kommer lidt frem på lysken eller hænger tilbage, eller de små sædemuskler herinde er stramme. Så ved at have fødderne pegende fremad, breder sig lidt ud omkring ryggen. Så vil jeg gerne have, at kroppen er så lodret stabiliseret som muligt. Det vil sige, at der ikke står baglæns her, bruger en masse mavemuskler for ikke at falde, eller ikke står for meget frem her, men tværtimod kommer ind og er så lodret balanceret som overhovedet muligt. Nogle gange snakker man om, at man forestiller sig, at man havde en snor fra toppen af loftet ned til hovedet, som holder nakken lang. Der er også to andre punkter, knogle over øret her, hvor man kan forestille sig, at de to knogler går opad. Og samtidig forestille sig, at halebenet hænger nedad. Endelig ikke kippe bækkenet ind, men i højere grad have en fornemmelse af forlængelse. Så man har punktet nede her og op her, altså hver sin ende af rygsøjlen. Så er der skuldrene. Rigtig mange af os, fordi vi lever i en tid, hvor vi sidder ved computer, sidder ved bil, sidder og ser fjernsyn, har en tendens til, at skuldrene er fremme her, og dermed lukket her. Så vi forestiller os, at kravebenene, som er her foran, at de nærmest bliver skudt ud til siden, sådan så at støvet her bliver bredt frem for at være lukket sammen. Fingrene ude at røre ude på ydersiden af lårene, og en lille afstand her, sådan så at den store åndedrætsmuskel, mellemgulvsmusklen, kan få lov at bevæge sig stille og roligt op og ned. Man kan eventuelt forestille sig, når man står her, at man smelter i muskulaturen. Lad os nu sige, at man stod på en varm sommerdag ude i vandet, stranden, fødderne synker ned i underlaget, og solen stråler bager ned over kroppen og får muskulaturen til at smelte og give slip. De her forskellige visualiseringsøvelser er super vigtige til at hjælpe nogle ting til at finde sted, som ikke lige umiddelbart er der fra begyndelsen. Man kunne også vælge at have fokus på ens åndedræt, er det låst op i brystkassen, eller forplanter det sig til hele kroppen. Og i den her sammenhæng kunne man for eksempel forestille sig, at man træk vejret ind og ud igennem maven, for at sikre, at det ikke ligger låst deroppe. Så den første position er helt banalt. Finde ind, parallelle fødder, skulder- og hoftebredde, lodret balanceret krop, mindst mulig brug af muskelkraft, og bare stå. Nu er der en ting, der ofte sker, når man står.
det er, at man bliver opmærksom på den indre dialog. Og det er en del af øvelsen at skærpe din opmærksomhed. Det er ikke fordi, du tænker mere, når du pludselig står stille. Det er simpelthen fordi, du bliver mere opmærksom på, at du tænker. Men hvis du prøver frem for at gå ind i den indre dialog, så se de ting, der foregår som blot billederne på en film. Lad os sige, at du har gået i biografen for at se en film, så vil du heller ikke sidde og holde fast i de foregående billeder, men du vil blot lade dem passere forbi for at følge med i det næste. Så de tanker, der måtte opstå, accepterer dem. Lad være at give dem nære, og med tiden vil tankestrømmen føles mindre påtrængende. Den næste position, vi skal have, kaldes at holde om bolden. Der er flere måder, man kan gå ind i positionen på, men jeg vil foreslå nu, at vi gør det ved, at du fører armene ind foran kroppen, håndryggen mod hinanden, og forestiller dig, at du trækker en lynlås op, trækker op, trækker op, eventuelt trækker vejret ind, og når overarmen er cirka parallelt med bunden, sænk albuerne åben op og pust ud. Ind i den nye position her, ind og forestil sig, at man holder omfavner en stor bold. Vær opmærksom på, at hånden ikke er lukket sammen, fingrene er ikke lukket sammen. Hvis du er vant til at have en hånd, hvor du er meget lukket sammen, kan det være, at det er nødvendigt i en periode, du arbejder lidt med at åbne hænderne og lukke hænderne lidt. Åbne og lukke. Man kan også forestille sig, at man holder en bold inde her og en bold her. Tommefingrene går lidt opad. Langfingrene i mere eller mindre pegende hen mod hinanden. Vær særligt opmærksom på skuldrene her. Når man har stået et stykke tid, så er det meget almindeligt, at skuldrene begynder enten at løfte sig op, eller det begynder at gøre en smule ondt. Frem for at gå ud af positionen, hvis du synes, det begynder at gå ondt, så prøv at blive lige et øjeblik længere. Og så brug det, at du kan mærke, at det går ondt et sted, som en anledning og en kærkommen mulighed for at sige til dig selv, åh, giv slip. Så frem for at kæmpe imod den, så, når du så ikke længere kan gøre det, eller du synes, det er for overvældende, at det er virkelig godt, så er det selvfølgelig og naturligvis tid at sænke armene ned. Men her i første omgang, den lodrette position, vægten lige fordelt mellem over de to fødder. Man kan forestille sig, at man har en bold mellem benene, så knæene ikke falder sammen. Hold om en bold her. Lang ryg og lang nakke. Og så et lille smil på læben også. Frem for at stå som var det mest alvorlige i verden overhovedet, så en bred mund, der afspænder ansigtet, og det er også muskulaturen i ansigtet. Godt. Fra denne her position går vi videre til den næste. Sænker armene ned, slapper godt af skuldrene, drejer ind til armene nede foran cirka navlen, og så drejer lidt fremad. Yes. Fald til ro i den nye position. Slap godt af skuldrene. Blot det at sænke armen vil for mange betyde, at de ruller lidt frem, fordi at skulderleden ikke er så frie og bevægelige, men her stadig den oprejste krop. Står kun et ganske kort øjeblik i den her position. Så fører du ned til lysken. Ud med armene til siden. Træk vejret ind. Vende. Og kom op i cirka skulderhøjde igen. Men med håndfladerne fremad. Igen vær opmærksom på skuldrene. Ikke komme til at løfte skuldrene eller spænde ud af skuldrene. Men stå med mindst mulig brug af muskelkraft. Jeg korrigerer lidt omkring nakken her. Der kan nogle gange være en tendens til, at hovedet gradvis falder lidt frem, men jeg vil gerne have den lange nakke, men samtidig også være afspændt i området her. Og I husker knoglerne over ørerne og den lodrette krop. Vægten lige fordelt mellem og over de to fødder. Den næste position herfra sænkes armene ned foran kroppen, sådan cirka i solarplexus højde.
Man kunne forestille sig, at man har skubbet noget ned, og samtidig med armene går ned, og rygsøjlen bliver lang og kommer op. Igen falder ind i den nye position. Det er de samme ting. Man korrigerer hele tiden den lodrette krop, hovedet, hals og nakke fri, vægten lige fordelt mellem og over de to fødder, og mindst muligt brug af muskelkraft. Det vil sige, at muskulaturen smelter og slipper. Det er kun knoglerne, der er strukturen i. Eventuelt ret opmærksomhed mod åndedræt, lige fornemme på, holder jeg vejret, eller trækker jeg vejret fri. Så tager vi en position til, hvor herfra køres armene ud til siden, lidt foran kroppen. Man kan lige så også stå i strømmen i den her position, og man kan forestille sig, hvis du nu står i vand til livet her, hvor der er godt med strøm i, og der er to bolde her, der hviler oven på vandet. Trykkes der for hårdt ned, så hopper de op videre væk. Er der ikke lidt opmærksomhed ude i hænderne, så flyder de også væk. Igen. Fri hals. Lang. Ryg. Vægten lige fordelt mellem. Og de to fødder. Finde ind i den nye position. Eventuelle spændinger. Frem for at kæmpe mod spændinger, så giv dig selv en besked om at give slip i det pågældende område. Og så til sidst, før armene stille og roligt ned og ind foran kroppen med håndfladerne mod hinanden. Prøv at se, om du kan fornemme en eller anden forbindelse. Når du kan fornemme en forbindelse, så stopper du bevægelsen af. Og så se, om du kan fastholde den her forbindelse. Træk hænderne fra hinanden, og træk samtidig vejret ind. Åbne kroppen. Pust ud, og træk sammen igen. Skub sammen. Lav den tre gange i dit eget tempo. Og det er ikke ualmindeligt, når armen starter nede, og det kan have en tendens til at nærmest svæve op. Tredje gang oppe her, vendes hænderne, så håndfladerne er nedad. Op med arme, træk vejret ind. Pust ud og sid ned. Indånding op. Prøv at se, om du kan fornemme, inden i kroppen er der afspændes og slippes. På en udånding. En gang til. Indånding op. Og udånding ned. Afslut med at føre hænderne ud i siden. Forestil dig, at du banker to bolde ned, helt inden for midten af kroppen. Hvis en tørretumbler eller vaskemaskinen kommer ind for midten af og ud. Og så gradvis lad bevægelsen aftage igen. Og afslut med at komme over og vi prøver at lave hele stillingen sammen, begge to, i sådan et forløb. Så hvis du kommer ud og står ved siden af, og så følges vi bare ad. Så vi starter med det, vi kunne kalde vores mutti-stand. Står her et øjeblik, falder til ro i positionen. Ind med armene foran kroppen. Træk vejret ind. Vende. Pust ud. Sid eventuelt lidt ned. Omfavn bolden. Man kan have øjnene åbne, men man kan også vælge at have dem lukket. For en del mennesker sker der det, at i begyndelsen, når de lukker øjnene, så føles det sværere at finde balancen, eller den kan blive lidt provokeret. Og det er heller ikke ualmindeligt, at når man lukker øjnene, at man så bliver meget opmærksom på, hvad der foregår ude i rummet. Hvor omvendt øjnene er åbne, så er det heller ikke ualmindeligt, at der er større opmærksomhed på, hvad der foregår inden i kroppen. Herfra går vi videre til næste position. Sænker skuldrene, dropper albuerne. Drejer i underarmene ned til hænderne cirka foran navlen. Og så drejer frem og ud.
står her. Husk, at standingen er der til at hjælpe dig. Den er der ikke til, at du skal blive slave af. Så det er ikke meningen, at du skal opbygge spændinger i standing. Det er meningen, at du skal give slip på spændinger i standing. Fortsæt med hænderne nede i lysken. Ude til siden, træk vejret ind. Op med armene. Rundt. Pust ud. Og cirka i skulderhøjde. Find en ny position. Og stå der. Blot et øjeblik nu, når vi laver cirklen. Ned foran i cirka solar plexus højde, altså i niveau med bunden af brystbenet. Slæb godt i skulderen. Og som sagt, har du lyst til at have øjnene lukket, så kan du blot gøre det. Herfra fører vi dem ud i siden. Stå i strømmen, de to bolde. Lige finde en position her. Og så afslut med at sætte håndfladerne sammen. Mærk en forbindelse, lige så snart du mærker en forbindelse. Så begynder du at lave åndedrætsøvelsen. Indånd. Og en udånd. Og en indånd. Og en udånd. En gang til. For nemhedens skyld, så tager du tre af hver. Men principielt kan man tage så mange med. Vender. Håndfladerne så de nedad. Indånding op. Og en udånding ned. Sænk eventuelt også rent fysisk tyngdepunktet, det vil sige bøjer lidt ned fra hofte, knæ og arme. Indånding op. Og en udånding ned. Og igen. Indånding. Og en udånding. Hænderne ud i siden. Vi forestiller os de her to bolde, som vi banker ned inden for midten af kroppen. Og så stiller hullet af bevægelsen af sig. Ind først. Så eventuelt afslut med venstre hånd inderst. Og hold på det, vi kalder de center, lige under navlen. Og stå her. Og så stille og roligt ud af øvelsen igen. Løsne lidt på en tur rundt om dig selv. Og tilbage til eventuelt daglige gøremål. Eller hvad du lige lægger for dig.